Yes, så det er blevet en 14. Det er blevet en 14. kalender. Vi skal have noget kalender. Hvis du ikke har set de andre afsnit endnu, så kan du bare skrive ned, fordi vi har 13 andre afsnit derude nu, som er sindssygt sjove. Vi bliver jo ved med at sende afsnit ud indtil den 24. december, så følg med. Har du fået åbnet nu? Vi har lært, at vi deler nu. Lad os se. Skal vi det? Lad os komme i gang. Lad os spænde det satans sygt. Ja. Og hvilken kategori bliver det i dag? Drillenisser. Det er jo drillenisser, hva'? Hold da op, hva'? Skal vi ikke finde ud af, hvad vi skal lave? Ja, når vi åbner. Ja, det gør vi bare. Så har vi altså fundet ud. Skal jeg trække? Ja. Der står Reuter. Jeg synes, det er godt. Ja. Ja, så 10 minutter over middag. Ja, det er fint. Hej. Holder på? Ja. Okay. Niels, du forklarer lige, fordi folk fatter nok ikke skid, hvad Reuter betyder, men forklar lige. Reuter, det er efternavnet på en elev her, der hedder Oscar Reuter. Jeg er ven med Oscar Reuter. Ja. Siden Oscar Reuter er min ven og også Bertrams ven, så har vi tænkt os at prank Oscar Reuter. Jeg har lige ringet til ham og spurgt ham, om han vil i fællesbad med mig på mit værelse. Det har han takket ja til, så jeg har aftalt med at om 10 minutter skal vi mødes over på mit værelse. Mig og Oscar Reuter går i fællesbad, og Bertram står klar med mega meget bil, som vi så hælder ud over Oscar. Lige når han kommer ud af badet. Det kan godt være, at de tænker sådan, okay, det er måske lidt random, men det er fordi, for lang tid siden, da det var, at mig og Niels, vi sad og snakkede om, hvad vi skulle lave af pranks til juleshowet, altså det var tilbage i november eller sådan noget, så var det, at Oscar, han sad og prøvede at hjælpe os, og det var det, han sagde, hvad nu hvis det var, at vi lavede sådan, at der var en, der kom ud af et bad, og så var det, man kastede mel ud over dem, eller jord ud over dem, når de kom ud, sådan at, ja, du lige var i bad, det må du vist tage om igen. Og så var det, han sagde sådan, altså hvis I ikke rigtig kan finde nogen, så vil jeg gerne gøre det, og så kan vi bare sådan aftale lagt. Så var vi sådan, at vi vil gerne gøre pranksene ægte. Ja. Så derfor sagde vi, det har vi ikke lyst til at gøre, men så aftalte vi også på det tidspunkt der, at vi ville gøre det på ham. Vi fik lov af ham til at gøre det på ham, men han tror ikke, vi gør det. Så det gør vi nu. Så det gør vi nu. Giver det mening? Meget. Lidt, eller hvad? Du skal gå lidt bag mig, fordi det ser også især med en telefon. Er det ham? Vi tror måske, det også kan gå op ad gangen lige nu. Og det er ikke særlig godt, hvis han ser mig gå rundt med min telefon og filme. Det er til juleshow. Nå, jeg fryser i helvede. Okay, jeg håber. Jeg håber, Nielsen går ned for at sætte kameraet til at køre. Det er bare meget vigtigt nu, at jeg ikke bliver spottet af Oscar. Jeg ved ikke, hvor han er. Okay, men jeg skal gå ned og hente noget mel i køkkenet. Så det gør jeg lige. Okay, jeg fandt noget melmix, men altså, ja, det er mel. Fuck, det er godt. Så Niels, han er ved at gå i bad med Reuter nu. Jeg har mailen klar, og nu venter jeg egentlig bare på, at Nielsen skriver, at jeg må gå ind. Hvor efter han sætter en bestemt sang på, der hedder Vendetta, så må jeg løbe ind og kaste det på ham. Okay. Jeg går udenfor nu, fordi Niels og jeg har lavet en lille plan, og I kommer ikke til at kunne se mig overhovedet nu. Niels og jeg har lavet en plan om, at han har åbnet vinduet en lille smule, så kan jeg høre, hvornår musikken spiller, og når Vendetta spiller, så må jeg gå ind. Der er de. Det er virkelig nøjeren, fordi jeg tror godt, han kan se mig, hvis jeg leder mig for langt ind. Det er Niels. Bro, han spiller sangen nu. Fuck ja! Og der stinker bare brød herinde nu.
Kan du godt huske, at vi sad og snakkede om pranks, hvor du foreslog det der med en, der kommer ud af badet, og så kan smække mig? Nej, overhovedet ikke. Jeg kan skubbe til dig. Nej. Røgter, smil til kameraet. Så er det godt, fuck. Jo, jeg stod og filmede ud af ind af vinduet. Ej, hvor du fuck har nederen, du er. Du har et eller andet. Bro, må lige se. Ej, når de kommer ikke af. bag på ryggen der. Det kommer ikke af. Nej, det går ikke af. Bro, det går ikke af. Hvorfor går det ikke af? Ja, fordi det er med, din hund. Tak fordi I gad se med. Tak fordi I gad se med i det 14. afsnit af Fisk og Nellers store juleshow. Lige nu kører der de der autotekster, Fisk og Nellers store juleshow. Tak fordi I gad se med. Så slukker vi lyset og lukker i her.